Ved siden af mit studie, så er jeg med i en frivillig forening, vi har oppe på Institut for Økonomi. Og det er en forening, der hedder Køn, som laver arrangementer kun for piger, fordi vi jo ikke er særlig mange piger på økonomi. Det er flest drenge, så for at lave nogle arrangementer kun for piger, så de også kan møde hinanden på tværs af årgangen, så er jeg med i foreningen der, hvor jeg faktisk også sidder som kasserer lige i øjeblikket. Så er jeg med til at lave årsregnskabet og holde styr på finanserne. Jeg har frivilligt arbejde, fordi jeg synes, at det er fedt at være med til at lave nogle arrangementer for mine medstuderende, og samtidig også kunne engagere mig i noget på skolen, og ikke bare skulle studere, men lave noget andet også. Og derudover så er det jo også fedt at få lidt frivilligt arbejde på CV'et, når man engang skal ud og søge job.